Læger uden grænser er en politisk uafhængig organisation, der yder nødhjælp til verdens brændpunkter og katastrofer. De er afhængige af private donationer for at gøre deres arbejde, men har svært ved at få folk til at binde sig til et fast beløb hver måned. Så hvordan kan vi gøre månedlige donationer mere spiselige? I samarbejde med Årstiderne lancerer vi kampagnen An Apple a Day. Et månedligt abonnement på æbler, hvor overskud går til Læger uden grænser. Køb som særskilt frugtkasse eller som tilvalg til et eksisterende abonnement hos Årstiderne. Til gavn for både dig selv og folk i nød. Du holder dermed ikke kun din egen læge væk, men gør, at MSF's læger kan udstationeres der, hvor der er brug for det. Vi skyder kampagnen i gang ved at lægge røde æbler med budskabet på i alle Årstidernes kasser. Æblerne bliver også indarbejdet i opskrifterne til måltidskasserne og synliggjort på Årstidernes website. Send budskabet videre via hashtagget #AnAppleAday og se, hvordan det gavner. Vi ruller kampagnen ud på flere medieflader. Og på kampagnesiden viser vi live, hvor mange læger uden grænser, der kan sendes ud ved hjælp af abonnementsservicen. Og hvis du ikke kan lide æbler, så kan de heldigvis også leveres i digital form.